Så vi up and go. Så vi up. Hey! Igen. Okay, kom. Vi er morgenfresh. Klokken, den er simpelthen 2 om eftermiddagen. Prøv lige vise det, Krille. Det er min mor. Det er Krilles mor. Vi har sovet for længe. Så hvad skal vi nu, Krille? Nu skal vi tilbage hen med min solbriller. Og Krille, det er fucking vigtigt at have din solbriller med. Nej, de ligger inde i siden af. Så banker vi lige på. Ej, jo, vi banker lige på. Anton og Max, de ligger simpelthen stadig derinde og sover. Fordi de var åbenbart endnu senere op end os. Vi glemmer simpelthen at stå op. Men nu står vi op, til vi kan filme til jer. Vlog! Det er bare Tony og Max, der har larmet så meget i nat, så vi har fået klager. Jamen, de har da også været op helt sent, mand. De festede bare hele natten. De er lidt nogle faggots. Anton kom lige pludselig ind til mig. I kan se klippet her. Men de der to krigere er ikke på de huset, og så havde de spurgt jer med at bade på stranden nøgenbade. Så vi skal være nøgenbade. Nej, det gør I ikke. Jeg så spørge Max. Senere på aftenen, når vi vil med at de har sådan en jermejskeflaske, så vi har bare tog fucking meget jermejske. Så du skal med at sniffe vodka. Ej, jeg skal ikke sniffe vodka. Det er men gutter, vi skal også larme i nat. Det er bare dig, altså. Så er vi ude i varmen. Kæft, hvor det varmt, mand. Gud, der ikke kommer nogen damer i dag. Kommer der ikke nogen damer, eller hvad? Ej, det er sjovt. Der kommer to i dag, men det er fordi, det er ret svært at samle dem alle sammen. Du sagde til mig, når vi skulle over Albert, der er 8 damer. Men i dag, der kommer to. De skal bare lige lave deres negle ind i en aften. Så der kommer damer i dag. Prøv at høre. Jeg skal nok få lavet nogle damer. Skriv i kommentaren, om I tror, jeg kan score dem. Jeg er en Eskimo. Jeg går sådan her, fordi jeg får så meget sol. Og det er altid godt med lidt skygge i ansigtet. Går du bare ned og trappen, Krille? Jeg guider dig. Er du klar? Okay. Hvad siger du, Krille? Jeg guider lige Krille rigtigt. Skubber mig, så skal jeg dig ihjel. Et til skridt. Der. Og. Kan du også lige prøve, eller hvad, Viggo? Lad os prøve. Eller det er mega rart, det her, Albert. Gutterne elsker bare den her leg. Ja, kom lige ud. Lige ud. Kom nu. Tag ned nu. Der. Victor er så dårlig til det der. Kom nu. Jeg ved ikke, hvor mange det går. Ja. Det er ikke sjovt mere. Nu skal vi have noget lækker morgen. Eller morgenmad. Vi skal bare have noget mad. Hvad så? Okay, den er for sindssyg. Kan du lade lige mig på? Nej, det er min nu. Så tager jeg den her. Har du også ballonger i din? Har du ballonger i din? Jeg har ballonger i min. Ja, der var det. Men Victor, vi skal have noget morgenmad. Jeg er mega sulten. Problemet er, jeg tror, jeg sidder fast. Sidder du fast? Du er alt for tung, Victor. Kan du dufte det? Hvad er det? Det er nachos. Det er nachos, men det skal vi ikke have. Vi skal have tzatziki. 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 Det skal vi have tzatziki. Tzatziki. Hvor er tzatziki-pigen henne? Ja, hvor er tzatziki-pigen? Hun er i nafle. Kom tzatziki. Ja, tzatziki. Spørg om jeg vil have tzatziki. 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 Nu du så. Er hun taget hjem? Hun har hovedpigen lige nu. Hvad gjorde du ved hende i går? Det kan være tzatziki-pigen kommer senere. Hvad er din tzatziki? Okay. One tzatziki. For share. For share. Tzatziki. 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 Skal vi have cola også? Tak for det. Vi får tzatziki. Det er vigtigt, vi får det jo. Det er det eneste, man spiser i Grækenland. Victor, jeg har set en mand med hår på ryggen. Har han mere hår på ryggen end dig? Nej, det her. Det er kun mig, der skal have tzatziki. Du skulle da tage os alle sammen, mand. Bed du måske hende der om tzatziki? Nej. Jeg troede da, du bedte om det for mig. Så tzatziki til mig, Victor. Nej, rest, det er heller ikke til dig. Lad os bedømme, om tzatzikien er god. Smager vi? Og giv lidt mere, mand. How much you sell me the camera? Free, no. For free? Ah, okay. It's a good tzatziki. The best. The best tzatziki. In town. We love tzatziki. But the bread, where's the bread? Yeah. Den er sindssygt tzatziki. Jeg er opvokset med tzatziki, så lad være med at sige, at jeg ikke kan lide det. Elsker tzatziki. Kalle, han laver så mange damer. I ville tro, det halve kunne være nok, men nu har han en kæreste. En for alle. Og alle for Mr. Kalle. Den er dårlig. Alle for Mr. Kalle. Skal vi i vandet nu, Viggo? Først lige have en båd til i morgen. Vi overvejer nemlig at lege vores helt egen båd, ligesom vi gjorde til din fødselsdag. Jeg tror bare ikke, den er lige så fed som sidste gang. Hvad? Hvad er det? 12. Okay, the big one. The big one. Han var altså meget forvirret, ham der. Han var sygt forvirret, men nu skal vi i vandet. Åh, prøv at kigge en hund. Den er tyk. Den har en farver. Og så beskidt den af. Så har vi simpelthen fået liggestol lige her ved vandet. Man kan bare ligge med fødderne ned i vandet, mens man ligger for to. Men vi går. Hvor er Krille? Han gik op på værelset. Krille, han gik op på værelset, fordi han gad ikke i vandet. Så Krille, den er den gode til dig. Boo. Han skal op og væk de andre. Men stadig boo. Ja, stadig boo. Tager du virkelig til det der dyrekamera med? Ja. Ej, der sker ikke noget, mand. Der er fisk. Det er koldt. Jeg tror ikke, Græs kan lide os mere. Nej, Græs kan da svømme væk fra os. Det er kedeligt bare at svømme rundt. Lav nogle vilde hop. Nej. Det... Nej. Bought it in Austria. Austria, okay. Because they're really cool. I må ikke plaske på os med det der. No plashing camera. Yeah, sådan der skal vi også skaffe, vi skal. Ah, den var fed, den du sad i derinde. Den der fisk med åben mund, eller? Kan vi hente den? Kan jeg gå ind og spørge? Skal vi nu? Vi går lige hurtigt ind, Rask.
Hello, George. Can we borrow the inflatables? I mean, the check because they're not our. Thank you, George. No problem. Han er altså en rigtig god mand, ham der. Nu finder han baddyrene til os. Find the one, bad one. The mattress. Thank you, George. Welcome, welcome. Nikos, the best guy in town. Yeah, yeah. It's the summertime. Han sagde, det var den bedste gut i byen. Hello. Hello. Fine. How are you? We gonna swim together. Yes. Are you going with us? No. Yeah. I'm going to eat. Okay, han kan ikke lide at bade. You are the best man in town. Every time. Every year. Yes. High five. Bye. Bare Victor prøver, at vi bliver bare venner med alle de indfødte. Men hørte du ikke, hvad han sagde? Han var den bedste mand i byen. Every year. Så hvert år er han den bedste mand i byen. De har åbenbart en konkurrence her om, hvem der er den bedste mand. Og du giver ham en high five, mand. Skal du se dig? Skal du finde ham eller hvad nu? Næh, han er sgu væk. Lige nu, der sidder vi bare og slapper af i liggestolene, fordi det er vigtigt også at huske at slappe af, når man er på ferie. Sidde og nyde solen lidt, fordi i Danmark, det er så koldt. Hvor mange grader er det egentlig? 17-18 grader. Det passer meget godt. Skriv lige derhjemme, om I har det godt i kulden, eller så meget vigtigt, at vi kunne flytte herover for altid. Hvis du giver en lejlighed, flytter jeg gerne hernede med dig. Hold op til den strand nu der. Hvad så, Raski? Sorry, jeg var over på den der ø. Var du over på øen? Sorry, mig selv ikke. Gæt lige, hvem der har skaffet baddyr til os. Det er Victor. Ja, det var faktisk Victor. Men vi har fundet en eller anden græskud, der bare har givet os skidt baddyr. Han kommer om lidt. Hvorfor tror jeg ikke på dig? Han kommer lige om lidt. Nej, han gør ikke. Hvornår kommer ham der George selv? Altså, jeg vil gerne indrømme nu, at jeg begynder at tvivle lidt, Victor. Jeg tror ikke, jeg kan finde noget, ellers er det gået i stykker. Tror du, han kommer med noget, Rask? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Rask, han er lidt træt i dag. Svømmer du seriøst hele vejen derude? Mhm. Mhm. Nej, du har fundet noget der! Thank you, George. Welcome. Vi troede lige pludselig ikke på dig, men nu troede vi på dig. You are the crazy Greek. Hold nu kæft, det er godt. Vi skal lige ned og blæres for Rask. Ta-da-da! Rask! Prøv at kigge, vi fik det, Rask. Ja. Men vi har fået det. Kopholder, vi har fået med. Hold nu kæft, mand. Vi har så mange kopholder, vi kan drikke så meget, som vi overhovedet vil. Hvad er solvand i dem her? Jeg har lige mødt nogle danskere. Åh, Viggo, hva? Hallo, Viggo. Prøv at se her. Hvad sker der? Du kan se havbunden igennem den her. Try to vlog on this. Pas meget på, godt. Ja. Albert. Jeg vil ikke så langt ud. Fuck, jeg kan ikke komme tilbage igen. Nu tager jeg Alberts højdeelskede kamera og svømmer over på den anden ø. Bro, nej! Pas på kamera! Det er mit kamera nu! Jo! Nej! Okay, jeg svømmer længere ud. Pas på kamera, mand! Woo! Det er mit moment of fame! Pas det! Oh, nej. Hold nu kæft, mand. Så tager Victor der bare løber væk. Det gør du ikke igen, det der. Jo, jeg gør. Jeg kommer over ved siden af den der. Så kan jeg rigtig blære mig. We also have one now. But this one is easier. No, we have the best. You have the best. We have cup holders. Nothing else you need. Det er min nu. Nej, Rask, det er vores. Det er os, der har fået den, Rask. Det er vores. Skubber ham af nu. Jamen, den slapper også bare af. We also got one. It's really hard to have a camera out here. For YouTube? For yeah, yeah, I make videos for YouTube. Do you recognize me? No. No? Okay. My daughter is also a YouTuber. Your daughter is also a YouTuber? Yeah, in Greece here. Okay. She is a big YouTuber. Here in Greece, yeah. How many subscribers does she have? Subscribers, 500,000. Gudda, hans datter er også YouTuber, ham her. Hun er en af de mest kendte hernede. What is the name of your daughter? Sophie Sof. Hans datter er Sophie Sof. She's coming in half an hour. Nice. Albert, hvad er det mega luks? Victor. Ham der sidder lige derovre. Jeg fatter med ham. Hans datter er en kæmpe stor YouTuber. Virkelig? Bro. Må jeg ikke lige låne den der, så lægger jeg mig over ved siden af. Går du med derovre? Jeg gider ikke med ham. Nødt til at komme ind på ham jo, så jeg kan blive kærester med hans datter. Hun er kæmpe stjerne. Så er vi her. We really like you. You are like a father. Pas på. Vi flytter os rigtig ind på ham. So is your daughter single? Hello. Yes, she's single. For you, she's single. For me, she's single. Gutter, jeg kommer til at score hende der, mand. So you are my stepfather. Okay. What? you are the best stepfather. Har du set hans datter endnu? Hvad nu hvis du ikke kan lide hende? Det ved jeg ikke, men hun er mega fame. Eller hvad hvis det bare er noget, han siger? Hvad nu hvis han bare lyver og bare vil nakke min YouTube-kanal? Tror jeg. Det er faktisk ham, der er YouTuber. Ja, hvad er det bare ham, der er YouTuber? Han er bare creepy. Så er der nogle gutter her, mand. Spiller I volleyball eller hvad? Hvad? Jo, vi spiller volleyball. Nå, I er fra Sverige, eller hvad? Svensker? Svensker. Nå. Hæ? Om jeg vil hvad? Vil du spille volleyball? Okay, gutterne har lige spurgt, om jeg vil spille med, altså. Ja, okay. Og så, hvad? Ja, med til at spille sammen med jer. Ja, starter. Skal jeg snakke svensk? Jeg prøver svensk, så. Jeg prøver svensk. Nej, prøver dig. Hallo, jeg snakker svensk, de ved det godt. Og det er det, jeg ser om morgenen her på Gannø. Hvad er det? Hey! Ej, jævla fina! Göteborg, Göteborg. Jönköping. München. Köping. Stockholm. Sundsvall. Er jeg en svensk? En tysk. Ja! Du er svensk. Hallo, jeg er på hans hold nu, du er dårlig. Du er da også jættefile dårligt. Ja, du er dårlig. Ja, ja, du. Kan I ikke ramme kameraet, gutter? I skal snellere ramme det kamera. Endda snellere. Eller fy foran, jeg stammer nu. Prøv, jeg gider ikke. Jeg gider ikke mere. Gider ikke mere nu. Men hvor You understand my Swedish?
Jeg ved ikke, hvor Rask og Victor er, men jeg går ind nu i hvert fald. Kjøtboller, IKEA. Og IKEA. Dabban. Vi dabber på svensk. Pippi Longstrømpe. Det er den bedste film, altså. Det var crazy at spille volleyball med de der. De var lidt dårlige. Nu er jeg simpelthen kommet ind i elevatoren til hotellet. Halleluja! Hvor fanden har du været, Victor? Jeg har stået her hele tiden. You have been all over, eh? Jeg kunne ikke finde jer nede ved vandet, jo. Jamen, har du bare stået med hende hele dagen? Oh, you Victor's girlfriend. Sorry? Girlfriend. No, I don't think so. No, okay. He could be my son. Okay. That's my mom. Det er det for akavet. Så laver du bare damer, Victor. Så tænker man, hvor fanden er Victor, så han bare lavet damer hele tiden. Ja, mamma er en søn. Albert, du er for meget. Hal! Hvor har du været, Krille? Jeg har været for sove. Hvad er det? Silje vil bare gerne snakke med dig. Hallo. Hallo, er det en lady, eller hvad? Jeg ved ikke, om det er godt. Det er sgu da daddy. Albert. Er du single, eller hvad? Okay. Så får man lige lavet. You're making noise. Are you sleeping? No. Rask, hvem er det her? Rask? Katarina, shhh. Det er de to damer. Hej, hej, hej. Hej. So you are the ladies? We're the ladies. Det er de to damer, vi har sørget for i dag. Damer! Woo! Kan jeg komme ind, eller hvad? What? No! Hej. Så har du bare sørget for tusser, eller hvad, Rask? No! Hvad gør jeg? Hvad sker der? Det vil jeg have, hun ser ud til mig. Skal jeg sove ind sammen med de her? Yes, de har sagt, du er Malaga. No! Okay! Og oh, this is your room. Hvad sker der? Hallo, I skulle da nogle søde tøser. Hvis de gør, så kan de få. Er det de her damer, der har sørget for? Begge to til dig, eller? Det er til mig! Så er der endelig damer til dyrlund, mand. Nej, det er til dig. Hallo, kan I score dem? Hvordan score jeg? Du skal sige de ord, der står der. Paramora mia pipa. Hallo, ladies. Jeg kommer ned til jer nu. Hallo, så er jeg her. Ja. Rask tager lige billedet af jer. Ladies! Woo! Okay. Ja, yeah, sorry. Bye bye. Just recordness. Skal vi gå ud nu? Okay. Bye bye. Hold tak. Don't scream. Don't shout. Nå. Okay, hold da kæft, mand! Albert, jeg har en tilståelse. De ord, du lige sagde til mig, det er please give mig et blowjob. Krille! Hallo Krille, så det eller damer? Nej, jeg så det ikke. Der var to damer, og jeg tænkte, at en af dem... Nå, Krille har en kæreste. Oh, ja. Victor har fået en kæreste i elevatoren. Nej, det er ikke det, jeg siger. Vi laver dem senere, er vi enige? Ja, du laver dem. Jeg sagde det jo. Jeg ville få lavet damer. Det var en dårlig start, men de synes, at jeg var sød. Du må godt få min mor. Det, der sker, det er, at vi simpelthen blevet voksne, så vi skal gå ned med vasketøj nu. Vi var rigtig voksne, havde vi selv vasket det. Men vi kan ikke finde ud af at vaske tøj. Få nogen til at gøre det for os. Fuck! Åh, Krill. Hørte I om, at Victor han mødte en lille sød dame herinde sidst? Lad være, hun var træt. Nej, lad være med at sige det der ærligt. Det fik jeg ikke. Jeg er fucking ligeglad. No. Kan du ikke bære den her lidt? Skal jeg bære? Ja. Ej, lad være. Det er også dit tøj. Så jeg gider ikke holde mere, gutter. At Albert han er en spand. Viggo. Viggo! Nej. Tak, så. Guldbil! Åh, lad være, Krill. Åh, Victor, du kan heller ikke gå og tabe tøjet. Prost. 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 Så der vasker vi tøjet. Tak for det. Giv den en trøje. Giv den mine. Hej, Missy. Oh. Den biograf. De har en biograf her. Ja. Der er 2.000 mennesker i den her by, og de har en biograf. Men jeg vil gerne se den der. You are the cinema lady. Hun fører os ind nu. Okay. 5D. 5-10 minutter. Så sidder man herinde, eller hvad? Victor, vi løber nu. Vi skal vaske tøj. Bye bye. Løb for helvede, vi skal ikke i biografen, mand. Jeg lover jer for, at Victor og jeg har lige været i biografen. I 5D. Ja, 5D. Har du været der, Krille? Jeg ved, jeg ikke har fortalt jer, dreng. 100% Krille, han gik ned i går aftes og så en 5D-film. Det vil ikke engang komme bag på mig. Krille, du så den der med delfin. Nej, den med dinosaurerne. Ej. Det er der faktisk. Der er en med dinosaur lige der. Krille, nu er vi altså gået ret langt. Ved du, hvor det er? Faktisk er gået tilbage igen. Du ved tydeligvis, hvor det er, fordi du har været nede i byen før at se film. Jeg har været nede at se film før. Og så er vi her. Hello. You say I'm a bitch like it's a bad thing. Bag, bitch. Så er der IKEA-pose. Det har de åbenbart også i Grækenland. Yes. Hun er sygt sød vaskekone. Ja. Hun siger, hun er en bitch. Ja, men det var ikke en dårlig ting. I don't think so. I'm here most of the time. Okay. Bye bye. See you tomorrow. Bye bye. Hun var for grineren, hende der vaskekonen. Der er stået en masse tøser derovre. Albert, Viggo, kom. Hello. Hi, ladies. Hi, ladies. Fik du lavet damer nu, hvor andre ikke kan? Hvad med hende, der står der? He likes you. Albert, tis stille. I ved altid, hvor man kan finde Krille. Chipsene. Jamen, så ser jeg rask, han er en med alkoholen.
det er vand. Nu finder vi en mærkelig græsting. Kan de have noget, der hedder swan? Så er det noget, der hedder dakor. Kæmpe brød med hasselnød ind i midten. Fy for satan. Så har de vi ille der. Kan der jo sjove ting her? Ja, ja. Do you have Faxe Kondi? What? It's a Danish soda. It's like Sprite, but it's Faxe Kondi. Sparkling water. Faxe Kondi. No, okay. Have a good day. Bye bye. De er åbenbart ikke Faxe Kondi her. Fordi vi er mere til Coca-Cola. Hold nu kæft, Kral. Jeg laver sponsor med Faxe Kondi, som er nødt til lige. Gør du det? Bare så godt. Har du ikke set mig reklamerne? Hey, Kral. Hey, Kral. Kan være, at de også kan bruge dig. Kral, hvad er din yndlingssodavand? Faxe. Faxe. Cola. Faxe Kondi. Cola. Faxe Kondi. Shit, nogle store watermelons. Kæmpe, siger jeg. You have some big watermelons. Vi går i poolen. Skal vi hoppe i poolen og splash? Er det ikke Cityboys, der siger det? Nej. Lad os hoppe i poolen. Poolen og lave bomber. Nu kommer der en masse fede klip med mig og Victor. Are you cleaning the pool now? Can we get 2 minutes? It's because we're filming. 2 minutes, okay. 2 minutes. Oh, there's a jungle in my head going wilder. Så er vi simpelthen kommet ned og får en aftensmad, og gæt hvem der kommer op. Prøv, jeg har fået den her besked af Guld Dennis. Nu har jeg set alle Abbas ferievlogs 2 gange. Hold nu kæft, du grineren. Du er så trashy. Jeg ved, lige slå mig, du bringer den. Tak, Guld Dennis. I love you, Dick. I har sovet hele dagen, gutter. Vi var ude sent. Mig og Max, ikke? Vi fandt 2. Vi var lige ude og gå en tur med dem og sådan noget, og der skete nogle ting, og det er, sådan, det er ikke noget, vi skal tage om på vlog. Jeg har nogle klip af til dig, hvor du siger, at du, jeg skal ind og nøgenbade sammen med og sådan noget. Gæt hvem der var ude i nøgenbade. Max, han var faktisk lidt længere tid i end mig. Det var mænd i nøgenbade. Med. Max, hvad der sker i Grækenland, bliver i Grækenland. Ja. Det var ikke meget, jeg fik set med Anton og Max i dag. De har sovet længe. Jeg er jeres yndlingskarakter. Jeg skal sove, ikke? Men vi stopper simpelthen vloggen her for i dag. Prøv at se, det her, det er porno-kort. Porno-kort. Vi stopper i hvert fald vloggen her i dag. Vi har godt nok oplevet meget. De der piger, græske piger, rest med, de var ikke så glade for mig. Nej. De synes, du er malagas. Og hvad er det? Ulækkert. Det er lidt irriterende, jeg har så hørt mange, der siger, at jeg er malagas. Malagas? Du ser de alle sammen. Du ser de der drenge også. Ja, drengene går, du er malagas. Ja. Nej. Hej. Vi ses i morgen på vloggen. Yeah. Der er sgu da ikke en hest, men jeg er et menneske. Det er jeg glad for. Vi stopper vloggen herfra. Husk at smide et like, så kommer der flere Grækenland-vlogs. Vi ses.